Ja, det er der selvfølgelig. Ja, fordi de var jo de var på der, alle sammen sære på deres egen måde. Ikke? Men, men, for det meste søde, der var en, han var ikke søde, det var Herb Geller, som, som var fra USA, alt saxofonist. Han kom ind lidt for sent selvfølgelig, og så kom han ind med fire saxofoner, som han smed på gulvet og sagde, you guys name any tune in any key, I'll play it. Så havde vi bare lige at Uh, og så, så Bent Eriksen, han var en lun fætter, så mumlede uh, mumlede jo om bagved, om skulle vi så ikke starte med højst for 30 top? Og så lå Bent Jød fladet af grin, men han fattede ikke en skid af, hvem, hvad de havde grinet af. Jo, lige Konis er, er en af de store personligheder, som helst ikke ville samtale, men vi kunne godt spille sammen. Men han havde også på en eller anden måde fat i folk. Han rørte folk med sit spil, selvom det var lidt utræet på nogle, på mange måder. Og så kan jeg huske en helt speciel situation, fordi brandstationen lå jo lige op bag ved ben J. Og så var der et sted, hvor Likonis havde en, en solo, en kadence til sidst.